mangler nu fulgmagt. Se, nu optager den der. Det er der sekunder der. Lille så er der sekunder der. Skulle du sige noget? Ja. Skal du se, hvor din hånd er? Der. Kan du lave ansigter? Må jeg se, du kan lave ansigter? Det der. Det der. Hvem er det? Der. Ja, nu begynder I at læse, så det er langt leje.